kan du lige sige, hvad de laver? Kan du? Hvad er det, de er i gang med at lave? Gør rent. Efter hvad? Kaster mig af. Ikke kastning! Hvad så? Må jeg lige... Okay, så... De kaster alt for mange af. Altså, de skulle nok kun have kastet sådan 2. Hvor men de kastede fucking 6, eller hvad the fuck?